Nå, nu er der så den her. Kom så, hold to. Kom så, hold to. Woohoo! Jeg løbet nu, mand. Jeg var helt klar på det der hold der. Jeg kan huske ham der med. Han med tobakken, han var så ret god. Fordi jeg kan huske. Han virker ret lusket. Hvad? Ja, han virker ret lusket. Stadig ikke noget løb. De står og klumper sammen derovre. Ja. Og man kan ikke zoome, mens den filmer, hvor det er dårligt. Kan man ikke? Nej. Man skal også have en korte. Det kan du gøre, far. Der er ikke nogen, der er kommet ind. Jeg har taget en af de andre bolde, den her. Jeg ligger der. Bare taget den. Er der en død? Ah, de klarede det. Ja. Det tror jeg, du skal holde øje med, for jeg filmer. Kan du skrive, hvor mange døde der er? Du kan lave en linje til det nede under, jeg tror. Vi bliver med for dig. Og vi har fået det første hold ind. Det er 3. Hvad dør man på? At du ikke kommer ind, før der bliver sagt stop. Eller at du løber på en død bold. Okay, ja. Altså det er begrebet, ikke? Jo. Ja. Okay. Det må efterhånden være godt nok, tror du ikke? Jo. Der er kun én død indtil videre. Run! Run! Nå, det må være det. Ja, vi skal lige have Michael med her. Hold da op! Nej, jeg synes ikke jeg. Jeg har lovet at bytte. Der er 2 døde indtil videre. Er der ikke det? Jo.